Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der vil jeg dele en rigtig dejlig forretsopskrift med jer, som er en rødbede vitello tonado. Måske nogle af jer kender vitello tonado, som er det her sådan kalvekød, der bliver skåret helt fint, og så putter man sådan en tunesauce over. Det er en italiensk klassiker og en af Simons absolut livretter. Og på min mors fødselsdag her for nylig, der serverede hun en udgave af vitello tonado, som var lavet med rødbede i stedet for kalvekød. Og jeg synes simpelthen, det var så mega lækkert, så jeg lavede det nogle gange siden, og tænkte også, at jeg vil dele opskriften med jer. Så jeg vil vise jer, hvordan jeg gør det. Det er virkelig, virkelig nemt og sådan en rigtig, rigtig god gæsteret, fordi man kan forberede det hele på forhånd, og så skal det bare lige anrettes. Det jeg starter med at gøre, det er at tage nogle rødbeder og skære dem helt tyndt ud. Og der bruger jeg sådan et mandolinjern her. Det kan man købe i sådan nogle køkkenbutikker. Det kan godt betale sig at bruge lidt penge på at købe en, der har en ordentlig kniv. Og det er virkelig så lækkert, hvis man godt kan lide at lave mad med mange grøntsager, fordi det er både super nemt, men rigtig mange grøntsager bliver også meget mere delikate, når man skærer dem fint ud. Og det gælder altså også de her rødbeder. Fordi du kan sagtens stå og skære det ud med en kniv, men det bliver bare en tand mere lækkert, hvis man gør det sådan helt papirstyndt på sådan et mandolinjern. Så lad os få dem skrællet og skåret i tynde skiver. Rødbederne her, de skal marinere i en lille smule olivenolie og noget citronsaft. Så der tager jeg simpelthen bare lige fra en halv citron og presser ud over. Og så nok cirka en spiseskefuld olivenolie. Måske lidt mindre, fordi tunesaucen den er sådan ret fed. Så jeg synes, det er lækkerst, hvis at det ikke sådan er alt for olieret med rødbederne. Jeg kommer også en lille smule salt over og lidt peber. Og så vender jeg sådan set bare rundt, sådan at det her det kan få lov til at stå og marinere. Og der kunne man sagtens lade det her stå altså hele dagen i køleskabet. Man kunne gøre det her om formiddagen, når man får gæster. Og så vil det være klar til om aftenen. Og jo længere tid det får lov til at stå og trække marinere, nu lækre bliver de her rødbeder faktisk bare. Så skal vi have lavet vores tunesauce, og der tager jeg simpelthen bare en hel dåse tun. Jeg bruger en tun, der har været noget olivenolie her, hvor jeg har hældt olien fra. Man kan også, altså man kan både bruge tun i olie eller tun i vand, alt efter hvad man foretrækker. Så. Og så skal vi have nogle ansjoser i, som er de her små fisk. Skal jeg se, om jeg får den åben det her. Det lykkedes. Og det er sådan noget, jeg forestiller mig, nogen af jer nok tænker, ansjoser. Nej tak. Men det er sådan en ting, hvor du vil ikke kunne smage, at der er ansjoser i, men det giver den her helt fantastiske umami-smag. Og i det hele taget er det virkelig lækkert ansjoser. For eksempel hvis man laver en dressing eller rister nogle tomater på en pande. Hvis man så tager og bare sådan muser en ansjos ud på panden sammen med olivenolien, så giver det sådan en helt fantastisk umami-smag. Og det gør det altså også til den her tunesauce. Så jeg vil have sådan cirka de er ret små de her, men sådan cirka 5 ansjoser i. Ups. Ja. Og så skal der også nogle kapers i. Der giver også den der salte og igen umami-smag. Og jeg bliver rigtig testet i at åbne dåser her. Så skal vi lige have lidt af væsken fra. Yes. Og her har jeg en håndfuld kapers, eller det der sådan cirka svarer til 2 spiseskefulde. Så tager jeg også saften af en halv citron i. Og så skal vi have noget olivenolie og noget vand i. Og der kan man sådan bruge den ratio, som man foretrækker. Jeg plejer sådan at bruge omkring 1 deciliter
olivenolie og så en halv deciliter vand. Man kan også gå hele vejen og bruge sådan kun olivenolie, og man kan bruge lidt mere vand, alt efter hvad man nu foretrækker. Men jeg synes, det er meget lækkert at bruge mest olivenolie, men så give den også en lille smule vand, så den ikke bliver alt for fed. Og når vi så blender det her sammen, så får vi en tunsauce, der altså emulgerer en lille smule, som er den her reaktion, der sker, når vi sådan, tager noget fedtstof og noget syre og ligesom pisker noget væske ind i det. Så det er ligesom nærmest at lave en tun-mayonnaise på nogle måder. Og det smager helt vildt lækkert. Det er også sindssygt lækkert at bruge i en sandwich. Det er sådan ligesom en italiensk, I ved sådan rigtig, hvad hedder sådan noget tunmus, men bare sådan fuldstændig next level. Så. Og så tager jeg også en lille smule vand. Så tager jeg min stavblender og blender det sammen. Man kan også bare proppe det i en almindelig blender eller bruge en foodprocessor, alt efter hvad man foretrækker. Det er bare dejligt nemt lige at bruge en stavblender. Når det er sådan en lille portion her, så kan den nemlig også komme på køl, hvor den kan stå indtil at det er tid til, at man skal servere forretten. Men lad os få blendet det sammen. Så har jeg sådan en virkelig dejlig cremet konsistens, og den smører jeg til med en lille smule salt og peber. Meget lidt salt, fordi både kapers og ansjoser er super salt, men der skal i hvert fald en lille smule peber i, og så bare sådan en lille bitte smule salt. Så den her lille smule passer perfekt. Og så er vi faktisk klar til servering, så jeg tænker, at jeg finder et eller andet flot fad, hvor vi kan anrette det på. Det ser jo ikke fuldstændig fantastisk ud, som det ligger her, så jeg vil lige pynte det en lille smule, så det bliver lidt mere sådan, flot anrettet. Så jeg putter en lille smule kapers på, både de helt små kapers her, men også nogle store kapersbær. Sådan nogle elsker jeg, synes simpelthen. Både de ser mega flot ud, men jeg synes også, de smager sygt lækkert. Så dem putter vi lidt på af. Det er sjovt, fordi Simon han har arbejdet sammen med en, der kommer fra Italien. Og han havde spurgt ham, sådan, hvad hans livret var, hvor Simon han så havde sagt, at en af hans absolutte livretter, det var det her vitello tonato, hvor at italienerne synes, at det var simpelthen det underligste, fordi det spiser man aldrig i Italien længere. Det er sådan en rigtig 80'er ret. Så det er åbenbart en lille smule retro, men sådan er det nok typisk, at vi sådan i andre lande, vi tager tingene til os sådan alt for sent. Jeg tror også, den måde, vi spiser sushi og sådan noget på i dag, er også helt anderledes, end hvordan man i virkeligheden spiser det i Japan. Men derfor smager det jo lækkert alligevel. Og det her, det bliver i hvert fald også rigtig fint. Jeg tænker også, at jeg vil putte nogle skovsyre på, fordi det sådan matcher den der flotte rødbede farve. Og så skal vi have en lille smule rucola-salat over os. Så tror jeg simpelthen, at vi er ved at være i mål. Det var jo super nemt. Jeg vil servere den her ret med noget sådan lunt brød, noget focaccia eller en eller anden form for flyt. Og så er der en super nem og lækker forret, som også vil være rigtig god som en del af en buffet eller sådan noget, hvis man får rigtig mange gæster, simpelthen fordi det er så nemt at lave.